den anden vej, Emilie. Thank you.
Hvordan der? Og så kan vi...
Det er godt. Kan I se, hvad der er en grøn? Godt. Sådan. Så, og ro på. Og ud på pladsen. Ud på pladsen. Ja, fri! Og så langt ind på pladsen. Den står bare og venter på den. Kom, Kina! Altså, hvor er sådan, når den ser, når mennesker løber den hen, og så er den bare nødt til at råbe af den. Og så er den nødt til at løbe hen den snor. Så siger han, Ida, hent den snor. Lige straks. Så er klar. Så er klar. Sådan, det går nok. Anne, det er fordi, man peger i den retning. Dem, der har skudt ud, i den retning. Så hvis det er rød, der skyder den ud, så peger du mod deres mål. Det er det der. Det gør ikke noget. Fint. Tak for hjælp. Kom hjem. Det giver ikke til. Altså, det giver jo på en eller anden måde bagmænden. Godt, Josefine. Og så er det dig. Fræs. Sådan. Hvad bliver der grønt indkast igen? Ind og sig tak for kampen.